Du går hjem og køber her, ikke? Starter lige Minecraft. Du kan være knap det gør. Du skal lige gå ind og klikke force update, ikke? Jeg gør det bare lidt par gange, sådan her. Så skal du lukke Minecraft ned og genstarte din computer, hvis det her virker. Du har jo billeder, har du? Ja, okay. Og så går du herned. Hvad siger du nu? Kør. Og så skriver det der update. Så går vi ind i roaming og .minecraft og bind. Så går vi ned der, hvor der bare står Minecraft. Den klikker man ikke på en gang. Og jeg klikker og åbner med. Rumra. Archiver. Og så skal du have, der skal stå ind her, hvor der står med stor skrift, hvor der står Meta INF. Meta INF Marta. Ja, den skal stå der. Og den, hvis den ikke er der, så skal du bare genstarte det, alt det der igen. Og det kan jeg aldrig gøre. Det gør lidt senere. Men den skal du have, ellers så tror jeg ikke det virker. Skal jeg have den fra på Singleblack? Det tror jeg. Minecraft. DL. Så er det den der hedder... Det er ligegyldigt, vi tager sgu bare den øverste. Vi skal bare komme ind på Minecraft DL. Ja, jeg er sikker på, at jeg har mulighed. Bare sådan tid. Okay, så kommer du herind. Øj, det er så lang tid. Kom nu. Det er ikke sådan noget. Jamen, du kommer ind på den hjemmeside her, ikke? Så ruller du ned her til det her sted her, hvor du står og klikker på den der. Hvor du kommer ind på Apply. Eller kommer det frem igen, og så skal du bare gøre det samme. Det kan godt være, at jeg kommer frem. Så her består der fish burger, du skal bare lige vente til den kommer. Og så skal vi klikke skip. Skip at. Så downloader du den hernede. Den åbner du så. Så kommer den frem. Så lukker du bare alt det andet ned. Og så er det så nu, du skal gå herned. Og så app data. Roaming. Minecraft. Okay. Ruller vi det ned til Minecraft. Det er du. Og den er kommet på YouTube, så man lige kan finde. Og højreklikker. Og åbn med. Rumra Archiver. Det kan godt være, at det der paintball noget ikke står ved dig, så det er bare noget, jeg også har prøvet der, som ikke gik så godt. Så tager vi den lige lidt større, så vi kan markere alle sammen. Alle filene her. Så trækker vi derover. Og klikker vi over. Og så den der Meta INF-fil, der burde stå der, den sletter du. Den kan du lige finde højre? Nej, den har jeg ikke. Den højre klikker du på, og så klikker du jo delete files, og så sletter du den. Og så har du Jens, du kan ikke lide det, vel? Det er ikke sikkert, det virker for mig. Ja. Så til create time. Og så har du det. Hvad læser? Farvel, Mads. Kom så, hvad siger du til dig selv? Hej. Vi ses, YouTube.